Flight 55 Clover, Flight More Than Light. Start samlingen af lampen med at lægge alle delene i stakke med 5 i hver på det medfølgende ark, for at undgå forbytninger. Start med den signerede skorsten. Skorstenen samles af 2 dele med den blanke side som inderside. Start med at åbne spalterne mod indersiden. De matte sider lægges mod hinanden, og samlingen låses. Den anden samling lukkes på samme måde inden i skorstenen. Så er skorstenen færdig. Blad nummer 1 hentes og foldes i foldelinjerne med den matte side udad. Bladene fæstnes på skorstenen i spalten ved at glide ind fra siden. Med alle 5 blade nummer 1 på plads, kan fatningsringen anbringes. Den fæstnes i udskæringerne i bladene nummer 1. Bladene nummer 2 hentes og foldes i foldelinjerne på samme måde med den matte side udad. Spalterne åbnes lidt i forvejen, og i mellemrummene mellem bladene nummer 1 glider nu nummer 2 på plads. Et lille træk den modsatte vej, og bladet er låst fast. Med et lille klik sikres samlingen. Bladene nummer 3 gøres klar og anbringes imellem de allerede placerede blade nummer 2. Derefter følger bladene nummer 4, og nummer 5, og nummer 6, og nummer 7, nummer 8, og nummer 9, og her nummer 10, og nummer 11 som det sidste. Så er lampen færdig.